Kender du dit sjæls energicenter? Hvis ikke, og du tænker, hvad søren er det, så er du som de fleste mennesker. Men jeg vil gerne lige slå et slag for det her med at kende til sit sjæls energicenter. Og det er noget af det, vi arbejder med i Soul Realignment sessioner. Det her med at gå op i dit Akasha-arkiv og se, hvad er det for nogle styrker, hvad er det for nogle potentialer, hvad er det for nogle helt unikke genizoner og kapaciteter, jeg har adgang til gennem min sjæl. Hvad er det, min sjæl gerne vil udleve igennem min fysiske krop i det her liv? Og så skal man selvfølgelig gøre op med sig selv. Tror jeg på, at der er noget, der er større end min fysiske krop og min hjerne? Hvis du tror på det, så er Akasha-arkivet og det, der er lidt større end dig, helt sikkert noget, du kunne være nysgerrig på. Der er 8 energicenter, sjæls energicenter, og for hver af de her center er der nogle styrker, der er nogle potentialer, der er noget, der bare er din essens, som gør, at hverdagen den føles let nærende. Du er tanket op, og du har den der fornemmelse af, at jeg er det rette sted. Hver af de her center har nogle områder. Så hvis man for eksempel har adgang til det første energicenter, så ligger det jo helt naturligt at arbejde med kærlighed, fordi det første energicenter handler om det basale. Det handler om det her med omsorg og nære og passe på, støtte. Så der er kærlighedsenergien jo helt oplagt at arbejde med. Og enten så er det der, hvor man kan mærke kald på at være hjemmegående og passe på sin familie og måske hjemmeskole børn, hvis det er det, der giver mening. Alternativt så er det her, hvor at det ligger naturligt til en at være i omsorgsfagene. Det fjerde energicenter, der er kærligheden også alfa og omega. Fordi det er her, hvor vi handler med divine love. Det vil så sige, at du er faktisk ekspert til at være i kærlige relationer. Arbejder vi med det 5. center, så handler det om, at du skal bruge din stemme. Du er naturtalent til at være underviser. Du er af natur ligger det lige til højre bene at være foredragsholder, måske være lærer, være forfatter. Men det her med, hvor at du får brugt din stemme. Det kan også være inden for markedsføring eksempelvis, at det her med igen at få brugt din stemme, eller at være kunstner, så du visuelt bruger din stemme. Når vi kender til vores energicenter, så begynder ting at klikke på plads. Fordi du har en retning om, hvad der betyder noget for mig, og du kan faktisk mærke det, og du kan genkende det, når du får at vide, hvad det er for nogle energicenter, der er dit. Det, der så kan være i det, det er selvfølgelig, at der kan være støj. Der kan være, at der kan være nogle karmiske, uafsluttede ting, der gør, at du ikke har været tro over for din sjæls essens. Eksempelvis så kan du have adgang til din stemme og divine communication, og det er din spidskompetence. Men hvis du tidligere har undertrykt din sandhed, hvis du tidligere har undertrykt din stemme, så har det jo nogle konsekvenser, fordi du har handlet imod din sjæls essens. Og så kan det her med at udtrykke sig godt være smertefuldt. Og så går vi i en Soul Realignment session ind og justerer og clearer og afslutter de steder, hvor at der kan være smerte på dit energicenter, sådan så der kommer flow, der kommer lethed, og du rent faktisk begynder at få adgang til det, der ligger helt naturligt for dig. Så er du der, hvor du godt kunne tænke dig at skabe mere lethed i dit liv, hvor at du har den der fornemmelse af, at det her det er en god dag at stå op til. Så det her med at have et liv i overflod, hvor at følelsen er inde i, så kan jeg godt anbefale at
du er nysgerrig på, hvad er min sjæls energicenter? Fordi det er her, hvor du kontinuerligt bliver tanket op. Det er her, hvor du får den vedvarende energi. Det er her, hvor at du connecter til noget, der er større end dig selv, samtidig med, at du lever et ganske almindeligt hverdagsliv. Så er du nysgerrig, så ræk ud. Mærk efter, om det giver mening for dig at kalde sjælen endnu mere ind i 2024.